Frederik Lauenborg, 4-2 over Brøndby. Hvordan var det? Det er mega fedt. Det er mega fedt endelig at få den sejr, som vi har længes efter i nogle kampe nu. Og så synes jeg også, det kommer på det rigtige tidspunkt. Jeg synes, vi har spillet godt, og vi har haft fine chancer, men vi har ikke lige haft helt heldet med os. Og det må vi sige, vi havde i dag. Så det, det skal vi være glade for. Hvordan, udefra set, så i perioder, i hvert fald i store perioder, kom Brøndby et kæmpe, tungt pres på jer, især i første halvleg. Hvad fik I at vide i pausen? Jamen, vi skulle komme ud, og så skulle vi have lidt mere iver efter at være tættere på manden og komme lidt højere op i pres og fik egentlig samlet holdet lidt bedre. Og så synes jeg egentlig, at vi fik lukket mange af deres ting, i hvert fald de første kvarter 20 minutter. Men så kom vi stille og roligt ind i kampen igen, og det er jo meget normalt, at de også lige får en periode. Men vi snakkede egentlig bare om, at vi skulle holde gejsen op, og vi skulle bare skulle blive ved, fordi vi havde egentlig et fint resultat i halvlejen. Så det galt egentlig bare om at fortsætte. Jeg ved ikke helt, hvad der sker, men de første 2 minutter af anden halvleg, det har jeg aldrig prøvet før. Så det var fedt. Ja, det var lyn og torden. Ja, det var. Ja. Din egen rolle, Frederik. Du løber rundt derinde, og set fra min stol, så fylder du mere og mere. Hvad synes du selv om sæsonen i år indtil videre? Jeg synes, det har været rigtig fint. Førhen har jeg snakket meget om skader, så det vil jeg egentlig ikke bruge så meget tid på længere. Så nu der er det egentlig bare at hænge i og fortsætte og lave det ekstra træning, som man gør til træning. Første halvleg var ikke den bedste for mig, men altså, så lige pludselig i anden halvleg, så begynder selvtilliden med resten af holdet at komme, og så spiller vi os alle sammen op. Ja. Men sæsonmæssigt, der synes jeg, at det her... Jeg har taget mere ansvar på mine skuldre, og jeg har bevist, at man kan stole på mig 100%, hvis man sætter mig ind. Så jeg skal egentlig bare fortsætte min udvikling, så jeg kan komme lidt mere på bolden, som har været mit mål i nogle år nu. Men nu, nu begynder det også at ligne noget. Ja, altså du er bygget noget offensivt på nu? Ja. Ja. Okay. Men fedt. Tillykke med. Jo tak. Det var fandme godt. Ja, jo tak. Det var mega fedt. Det var på, mand. Ja.